Denne gang er vi kommet til Snakkatorpet Næs ved Værnamo i Værnamo Kommune, Jönköpings län, ca. 180 km fra Helsingborg. Vi er 240 fra Malmø, ca. 140 til Varberg. Der er ca. 60 km til Isaberg Mountain Resort med skibakker, og der er badepladser og golfbaner med videre, og som sommeren. 24 km til Wild Westlandet High Chaparral, hvis man har lyst til at opleve cowboylivet. 15 km ind til selve Værnamo by med gode indkøbsmuligheder. Der er også nogle små hyggelige restauranter. Restaurant Timian er der 13 km til. Der er 7,5 km til søen Rusken, og der er god fiskeri med sandart. Der er også Osbanen, museumsjernbane. 6 km til søen Hinsen, hvor der er rigtig god gedefangst, og der er også en fin golfbane. 1,5 km, og der er rigtig god badeplads er der også. Kommer der også lige billeder og film af dernede fra. 1,5 km til Førsøen, en mindre sø, og 700 meter til Vrongsøen, der er nærmeste lille sø nede ad vejen her. Kan ikke bruge til så meget, men den er der. Grunden er 3.537 kvadratmeter, som man kan se. Det meste er naturgrund, og så holder man lige klippet lidt omkring bygningerne. Omgivet af blandet skov, lysning i skoven med lidt græsænge. Rigtig, rigtig hyggelig, ensom beliggenhed. Der er ingen naboer i omkring 800 meters omkreds, så det er virkelig, virkelig øde. Der går en lille landvej 100 meter fra huset. Den kan ikke ses herfra og generer bestemt ikke. Det er en meget lille vej, og der kommer meget få biler, så det er ikke noget, der betyder noget. Vi er jo oppe på højlandet, rigtig oppe på det smålandske højland, 270 meter over havet. Og det mærker man, så der er varmere sommer og koldere vintre, mere snesikkert, rigtig storslået natur her i området. Huset er jo et rigtig gammel mangårdsbygning i et trekvart plan, kan man sige. Bygget i liggende fuldtømmer. Det er nok aner tilbage fra 1850'erne, men det blev flyttet hertil omkring 1940 eller i 40'erne. Det er 114 kvadratmeter beboelse og i vældig fin stand, som man kan se. Trænger måske snart til lidt udvendig maling, men det er helt klart småtingsafdelingen. På senere år er der kommet nyt betontegltag omkring 2018. Der er nyt badeværelse 2014, afløb også 2014. Der er kommet en ny brændeovn, nyt sikringsskab, ny vandpumpe. Elkomfur og kølefryseskab er også opdateret det omkring 2015. Så de seneste 8-10 år så har den fået en hel del opgraderinger, så det er nemt at bruge for moderne mennesker. Rigtig, rigtig idyllisk hus på en idyllisk plet. Lige til at tage i brug, kan man sige. Det er jo ikke isoleret efter moderne forstand, men en 15-17 cm tykke tømmervægge isolerer jo ganske godt i sig selv. Koblede dobbeltglasruder i stueplan, og det er vist enkeltglas med forsatsruder ovenpå. Så rigtig, rigtig hyggelig plet. Der er en båd med motor, som kan købes til, hvis man er interesseret. Ellers så tager sælger den med sig, men det kan man jo lige høre, hvis man synes, det er interessant. Udover selve hovedhuset, så er der jo en lille jordkælder ude ved vejen. Der er lige billeder af den, men vi filmer ikke lige der. Det er bare en klassisk gammel jordkælder. Så er der en jordkælder mere, når vi kommer ned ad vejen her, med vandinstallationer og lidt opbevaringsrum. Og så er der et lille ekstra hus, lille lade nede for enden her, som er, hvor der er brænde- og opbevaringsplads. Kommer vi lige ned i skoven her. Der er også et gammelt udedas. Det bliver ikke brugt længere, efter der er kommet afløb og WC, så er det bare mest et kuriosum, men det findes der. Jordkælderhuset, som sagt der. Nu har vi ikke lige fået nøgle til den. Men der er billeder derinde, kan vi se, den er. Nej, den er åben. Der er lidt mørkt herinde, så jeg ved ikke, om man kan se noget, men vi prøver. Lige indenfor til venstre der er bare opbevaring, musesikker opbevaring. Og så er der så mørkt jordkælderrum, men der er altså hydrofor og ny vandpumpe lige nede der. Og det er jo relativt, eller faktisk helt frostsikkert herinde. Sælgerne lukker vandet af helt om vinteren, så blæser lige ledningerne helt tomme for vand, så de lader huset stå koldt. Men hvis man vælger at huset stå på med varme på om vinteren, så kunne man jo med fordel installere en luftvarmepumpe eller måske to.
Men som det er nu, så er det jo overkill, hvis man ikke har, hvis man alligevel ikke bruger den. Så er der udhuset, omkring 20 kvadratmeter. Fornuftigt ståltag, og som I kan se, rigtig liggende tømmerkonstruktion. Også her. Og herinde har vi så diverse opbevaring, brænde, plæneklipper og den slags. Skal der jo være plads til. Efter sigende så var det her et oprindeligt et beboelseshus. Der var en gammel dame, der efter sigende skulle have boet her. Så blev det så et udhus senere hen. Så en super idyllisk plet, helt for sig selv ude i skoven. 180 km fra Helsingborg, ganske vist, men det er op ad E4 hele vejen, bortset fra de sidste 10-11 km, så man kommer hurtigt hertil. Selvom det er lidt længere i kilometer regnet, så er det ikke så langt i tid regnet. Så det skal man lige tænke på. Men det var den udvendige tur. Så kigger vi nærmere indenfor. Så vi kiggede indenfor i snakketorpet fra den hyggelige lille veranda. Vi er dobbeltdør ind til en rummelig entré med sådan en lille under trappen opbevaringsrum. God trappe op til første sal, kommer vi lige om et øjeblik. Så er der dør ind til stuen her, som nuværende ejer ikke bruger. Han har lige sat et bord og blænder af. Et garderobeplads. Så kommer vi ind i første værelse, pejseværelset. Der er malet trægulve generelt over det hele. Koblede dobbeltglasruder i stueetagen. Enkeltglas med forsatsruder ovenpå. God loftshøjde generelt. Der er i hvert fald 220-230. Lille smule lavere, måske 210 ovenpå, men helt fuldt brugbar loftshøjde. Hyggelig lille brændeovn. Skovovn 6303. Og så er en lille bibliotekshjørne eller ekstra soveplads her også. Så kommer vi videre ind til stuen. Dejlig lys stue. Spiseplads. Sofaarrangement. Har vi lige der. Der er elvarme, men den bliver meget sjældent brugt. Og som altid, så anbefaler jeg jo en luftvarmepumpe. Især hvis man har tænkt sig at bruge huset meget om vinteren, eller man har tænkt sig at holde huset frostfrit og ikke tømme det hele af, sådan som nuværende ejere gør. Det koster lidt mere elregning, men komforten øger jo også, så det er en trade-off, man må gøre op med sig selv. Så kommer vi videre igennem pejsestuen ind til køkkenet. Dejlig landspise køkken, brystpanel på væggen. Der er så ikke malet trægulv her. Lille spisehjørne der. Nyere keramisk elkomfur 2015, mener jeg det var. Kølfryseskab lige så 2015. Pladsbygget. Rigtig hyggelig køkken. Det er bygget i rigtig massiv perlsbånd, ligesom det var der 1914-19 stykker der, når de første køkkener kom til. Så man har lavet en replika, kan man sige af det. Så det er ikke bare den IKEA-pressede fiberskiver, det er træ hele vejen igennem. Super hyggeligt. Også lidt hylder og skabe. Brændekomfur, huskvarna, emaljeret, og det er godkendt. Det er ildstedet selvfølgelig i stuen også, og ildstedet ovenpå. Ligeledes skorstensfejre i 2021, mener jeg, der var senest. Så jeg skal komme igen næste år. Så er der badeværelse 2014, ligesom afløbet samme årgang. Der er WC, der er lille håndvask. Topmadet vaskemaskine, vandvarmer, mekanisk ventilator og selvfølgelig bruser der i hjørnet. Så det er jo virkelig pænt stadigvæk. Det er jo ikke brugt så frygtelig meget. Det har været fritidshus hele tiden. Så det er jo i praksis som nyt. Kan jeg lige nævne, at vandbrønden, det er jo en gravet brønd. En god en, som ikke er løbet tør normalt. En gang i 2018, hvor der var rigtig mange gæster samtidig med teenager, der brusede, så det var nok mere, at man frosede lidt med vandet, så hvis man bare sparer lidt, så løber man i hvert fald ikke tør. Så er der køkkenentré. Der er trægulv også her. Træpanel på væggen. Så er der, kan man se, der er vandledningerne blev skiftet ud samtidig der med badeværelset i 2014. Og der blev også opdateret strøm med HFI-relæ og automatsikringer. Ledningerne er blandet. Nogle nye, nogle ældre. Som det jo er i gamle huse. Men super, super hyggeligt køkken her.
Så går vi videre tilbage til gangen og op på første sal, hvor der er et repoværelse, to større værelser og et lille skunkrumsværelse. Så der er ganske god udnyttelse af pladsen her. God trappe op. Nemt at komme op af. Det er ikke bare den lille hønsestige, som man ofte ser i de gamle huse. Så er der repoværelset. Der er så dobbeltseng med forhæng lige der. Rigtig fint lavet. Så kan man se, det er jo et 3/4-delsplan, som jeg kalder det for. Det er ikke helt to fulde etager, men næsten. Enkelglas heroppe. Fortsat ruder over det meste. Jeg vil lige få trappen her oppefra. Så er der en ny brændeovn. 2021. En Uden med glaslue. Rigtig effektiv. Så kan vi lige tage skunkrumsrummet her først. Der er så ekstra seng klemt herind. Hyggelig lille kryb ind. Og i den anden ende har man lavet ret smart lille værkstedshjørne her. Lige åbner forhænget, så kan man stå her og pusle med det, der nu skal pusles med. Det er jo meget smart udnyttelse. Ja, så kan vi lige tage først den ene vej, og så den anden vej. Der har vi et fint soveværelse. Og det er trægulv, og det er enkeltglasruder med forsats. Kan man se der. Og der er skunkrum til begge sider, og man kan se tømmervæggene, som hele huset er bygget af. Så det er ikke tillægsisoleret, men som sagt, tømret er jo ganske isolerende i sig selv. Man kan se øksehugtene der. Så det er jo så en massiv konstruktion, man kan ønske sig. Det ser sådan ud der, og det ser så lige sådan ud i det andet skunkrum, så der kigger vi ikke lige der. Der er så også billeder af det. Så går vi videre til den anden ende, og så er det det her, vi kan kalde for master bedroom. De er nogenlunde samme størrelse, samme stil. Og her er der også skunkrum på samme måde. En til hver side, som man kan bruge som garderober eller opbevaring, som man nu synes. Nogle kunne også vælge at åbne helt op, fjerne de skillevægge der og indrette hele vejen ud, og få et par ekstra kvadratmeter beboelse, ligesom det er gjort her i gangen, kan man se. Den ene side her, så sådan der bliver det, hvis man indretter hele vejen ud. Men det var den indvendige tur, så skal vi op og se det med dronen, og vi skal ned fra en af den nærmeste badeplads nede ved golfbanen.